skyder! Så, børn, hold så op med det pjank! Giv vagt! Fyr! Gå så hen, hent hende! Skal jeg? Ja, det er deres patient. Selvfølgelig, selvfølgelig. Selvfølgelig. De er væk! Ja, det kan jeg sgu godt se. Petersen, ja. Sæt en eftersøgning en gang over hele byen. Det pigebarn skal fanges død eller levende. 5 år brunt hår og brune øjne, højde, sådan. Ja. Og Petersen, sæt endelig alt disponibel mandskab på. Ja, undskyld. Mit navn er Lomby. Mogensen? Ja, det er ikke fordi, jeg vil blande mig i noget. Men er det 4 børn, de leder efter? Ja, det er det! De løb den vej. Mange tak, mange tak! Tak skal I have. Tak, mange tak. Lige hele posten. Herind. Lige læg mig en kuchet afdeling. Jo. Tag mig med. Der er H.C. Andersen. Hej, H.C. Juletræet. Gud, gør de det? Hold! Hvad i alverden laver de her? Vi rejser juletræet. Nu? Hvorfor det? Ja, det har vi fået besked på. Af hvem? Hvem var nu, det var, Marius? Ja, hvem var det? Det var...